Hej og velkommen. Jeg hedder Pia, og jeg er Palsgrab. I dag skal vi have lavet nogle forskellige tags. Og jeg har simpelthen et 30x30 ark liggende. 2 sekunder. Jeg skal lige have min timer på her, eller min stopur, så jeg kan se, hvor lang tid vi er i gang. Nå, men jeg har lavet nogle forskellige ting heromme, hvor det er, jeg har brugt det her som underlag. Til når det var, jeg skulle sværte noget. Det har været, det var, jeg skulle lave min journal. Der er den her side her, og så er der den her side her. Jeg tænker, at vi skal prøve at hoppe ud og lege med den her side her. Og så har jeg valgt nogle stempler, som jeg ikke plejer normalt at bruge. Den her nede bruger jeg godt nok en gang imellem, men jeg tænker, at vi skal prøve noget af det der. Og så måske sådan noget der. Og sådan en der. Den her har jeg også prøvet lidt en anden gang. Og så dem her. De der prikker der, som måske... Ja, noget andet. Jeg ved ikke helt endnu, hvad vi gør. Men det er jo bare at hoppe ud i det. Jeg skal lige have os med her. Jeg kan se... Ui! Jeg undskylder lige, at kameraet her, det lige rykker lidt. Jeg skal lige have fjernet den der ekstra lyd der af mig. Den vil lige pludselig ikke sidde. Nå, jeg håber på, at den er der måske. Jeg skal lige se. Nej. Jeg skal have den lidt op her. Der. Der tror jeg sidder meget godt. Håber jeg. Men godt det at lige se noget bord heroppe. Men det gør ikke så meget. Gør det det? Sådan der måske. Det var måske lidt bedre. Vi satser på det. Nå, men i hvert fald synes jeg, at vi skal hoppe ud i det. Jeg har tænkt mig at lade det være sådan her. Og så prøve at arbejde med det. Men først vil jeg lige tage noget vand her. Og så vil jeg tage en... den er her. Normalt vil jeg tage en vådserviet. Men så kommer man måske til at tvære det ud eller sådan noget. Så jeg tænker, at vi skal prøve med sådan en her klud her. Det er bare en fiberklud. Så det vi gør, det er, at vi sprøjter bare ned her. Sådan der. Lad os prøve at se. Så dupper vi bare den her på sådan her. Men lige ned og lige op. Fordi tværer vi i det, så bliver det ikke særlig godt. Prøv at se her nogle forskellige prikker, vi får her. Det ser super godt ud. Vi tør lige bordet af. Det kom lidt udenfor, kunne jeg mærke. Så her, så er det lige pludselig fået en helt anden struktur. Man kunne også vælge at gøre sådan her, tage den her af her. Og lave sådan nogle her splatter her. Nogle store klatter her. Sådan her. Og det er bare ganske almindeligt vand, det her. Vand for hængen. Der kom der lidt større dutter på. Sådan der. Så er de også i lidt forskellige nuancer. Jeg skal lige mærke med fingrene her, om det er for vådt til at arbejde videre på. Det er det ikke. Jeg skal bare lige gøre sådan her. Det kan også godt være, at vi kan gøre det hjemme. Det bliver lidt mere lyst i det. Men jeg ved ikke, hvorfor den der streg er noget i. Nå, skidt pyt med det. Vi siger det sådan, det skal være. Prøv lige se, vi kan zoome her.
Jeg håber, det bliver ordentligt. Nå, lad os tage noget baggrundshalløj her. Skal vi se. Noget, vi ikke er vant til at bruge. Hov, jeg mangler også min sorte ink. Det ved jeg ikke, hvad det er. Jeg finder lige hurtigt min sværte til at gøre. Jeg kan ikke finde min arkivet, ikke den store af dem. Jeg plejer at bruge sådan en stor sort en. Så det bliver bare lige den lille her, at vi bruger. Nå, skal vi se. Ja. Jeg tænker, vi skal prøve den der op også. Jeg larmer lige her, når jeg spiller mad. Og det her, det hedder bare et clear stamp set. Jeg ser, man kan finde en nummer her. Den hedder CEC 784. Jeg ved, om du kan se det her. Det kan jeg godt. Sådan der. Vi tager den der. Og så tænker jeg, så bruger vi blokken her. Så det bare lige på. Sådan der. Sådan. Jeg vil lige lade fingrene på den. Og så putter jeg det bare ned rundt omkring her. Og jeg tænker faktisk, at vi skal bruge det her til den junk journal, der jeg er i gang med. Fordi jeg har nogle ting, der skal dekoreres. Tænker, så kan man jo bruge det her som baggrund. Det gør ikke noget, det er ikke så mørkt her hele vejen over det hele. Det er okay. Det blev lidt sådan dobbelt. Jeg fik lige rykket på den. Lige en gang mere her. Sådan der. Sådan. Så har vi lige en modserviet. Og lige bare tør henover. Bare henover den her. Sådan der. Og lad os se. Hvad skal vi så prøve? Skal vi prøve de her lange nogle her? Nej. Nej, lad os prøve. Nu lægger vi lige den her herover. Lad os prøve den anden her. Den som vi plejer at bruge. Nej, vi prøver den der. Vi skal prøve noget nyt. Og den her hedder CEC 828. Sådan der. Så tager vi den der. De er svære at få ind nogle gange, synes jeg. Jeg tror også, vi gør sådan der med. Jeg skal gå sådan her. Så de her svære den ikke ret godt af. Det kunne være, at man skulle måske bare bruge den her på tekst. Måske. Når de er formet eller sådan noget i den stil.
Men det var simpelthen for at komme i gang med at bruge nogle forskellige stempler. I stedet for, at det altid er det samme hele tiden. Det synes jeg er lidt øv, at man altid bruger altid de samme. Måske lige se, om vi kan få den lidt mere sort inde i midten. Sådan der. Og så lige her. Og der. Sådan der. Fint. Så vi også lige den af. Bare lige sådan, så vi får det værste væk her. Den skal sidde dernede, kunne jeg se. Lad os prøve den her også. Jeg kan se, at jeg har brugt den med noget glimmer på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har brugt den her. Spændende ud, vil jeg sige. Det ser mere spændende ud, end det ser flot ud lige nu. Så vi også lige den her i. Lad os prøve de her stempler her. Prøv at prøve den her. Det er fra Prima Marketing. Og den hedder Old Recipe. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Og den har her et nummer her. Kan jeg finde den der? Og det gør jeg simpelthen bare sådan her. Og så kommer det sådan rundt omkring det her. Det ser meget godt ud, synes jeg. Indtil videre i hvert fald. Ja. Så er vi bare lige resterne på her. Hvor vi ellers ikke kan få det. Sådan der. Og så tør vi den lige af. Sådan der. Der tror jeg snart ikke, vi skal have mere på. Vi har også den der mursten, men nu har vi puttet det der på der, så den tror jeg, vi springer over. Lad mig se over min kasse her. Den her vil måske være meget god også at have alligevel.
Det er et, som jeg plejer altid at bruge. Men ja. Men jeg kan rigtig godt lide den her. Det er et fedt stempel. Sådan der. Det kan så godt være, at jeg skulle bruge det her som nogle tags inde i. Nej, det gør vi ikke. Vi bruger den som baggrund til det, vi skal lave i vores journal. Sådan der. Så kan vi ikke få mere ud af den i hvert fald. Og så tror jeg, vi holder der. Jeg skal have dem renset ordentligt her en af dagene, tror jeg. Så vi ikke får noget af det der spærte over på noget af alt det andet. Det ville være sundt, når man er i gang med et eller andet. Lægger vi lige alt det her væk. Sådan der. Og så tager vi lige min skæremaskine her. Og så tænker jeg, jeg tager 10 cm her. Lad os lige se, hvordan det bliver så. Ja, ellers skal vi tage den på den anden side af. Her måske 10 cm. Jeg tager den her. Jeg tror, vi tager her. Sådan der. Og 10 cm her. Sådan der. Tror vi tager den her vej. Nej, vi tager den her. 10 cm her. Sådan der. Den her smed jeg bare ud. Sådan der. Jeg kan godt røbe nu, hvad det skal bruges til. Det skal bruges ovenpå snit her. Så vi skal have det som et sådan et stykke her cirka. Og det er en, en kuvert, jeg skal have inde i min journal. Og nu er den her jo 30,5. Så jeg tænker måske, lad os se her. Herop til måske 13. Prøver med 13. 13,5, så kan jeg altid skære fra. Så tager jeg herfra. 13,5. Det gør ikke noget, der er lidt bit med. Og så kan man jo altid bruge det her til noget andet sjovt. Så er i hvert fald 2. Så det ser meget godt ud. Fordi jeg har gjort det videre sådan lidt mere brunt i det. Og så smidt en lille dims på hernede, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det må vi lige kigge på. Når jeg kommer der til. Det kan også være, at jeg bare laver nogle tags ud af det. Sådan der. Men det er simpelthen bare en 30x30 hvidt karton, jeg har brugt. Og så kan man se, at jeg har lagt for eksempel den her, og så har jeg sværtet ned sådan her. Og så er det så, at der kommer det her på papiret.
det synes jeg, det er meget fedt. Så. Her er vist 6 stykker, og vi skal kun bruge 5, så det er jo perfekt. Sådan der. Kunne måske også bare lige tage de pæneste fra. Det er de 4 der. Ja. Så tror jeg, at jeg tager den her. Jeg tror, jeg tager dem her. Og så gemmer jeg det her til noget andet. En anden god gang. Det der var planen, det var, at vi gør sådan her. Og så tager jeg sådan en her, så skal jeg bare lige have revet godt af her. Og det er en gammel bogløber, jeg har haft liggende. Så vasker jeg den, så var den ikke lige så pæn, som da jeg købte den. Og jeg ejer ikke strygejern, så det vil altid være krøllet. Og det er jo lidt øve, hvis man så skulle have det liggende på bordet. Så ærgerlig, ærgerlig. Jeg må bare ærge mig. Så tager vi også lige ud i siderne her. Det, der er lidt dumt, det er, at jeg ikke har klippet det helt lige. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at rette op på det egentlig. Fordi jeg har fået klippet det meget skævt. Jeg håber, det så er det, at det er ok der. Lad os prøve. Det ville hellere have, at vi skulle tage på den anden side først. Sådan her. Ej, min mand og jeg, vi havde siddet fuldt med i den der serie, der hedder Vikings. Og nu er der bare ikke flere afsnit tilbage. Vi så det sidste afsnit på HBO. Altså HBO. Fordi Viaplay havde ikke den sidste. Det var lidt øvrigt. Men sådan er det jo. Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke rigtig vil køre igennem her. Det er ligesom, at den går i stå her et andet sted. En dims der. Okay. Jeg så lige se her. Om vi kan få en mere af heroppe. Det bliver så til 2. Måske. Nu tror jeg så, at den er lige på den her side. Ja. Så er det den anden side her. Vi skal lige have. Det kan jo godt tage sin tid, det her. Så hvis du ikke lige gider at sidde og se, at jeg sidder og laver det her, så er det okay, at du spoler.
Jeg har bare ikke så meget overskud til at bruge de der... de der programmer der, hvor jeg skal stoppe og tænde og stoppe og tænde og stoppe og tænde og sætte sammen. Og det har jeg slet ikke tålmodighed til. Jeg gjorde det i starten, og jeg gjorde det meget. Men så synes jeg, det blev for meget for mig. Det er jo et rigtig stort arbejde, og for det første at sidde og lave filmen, og for det andet så er det også at sidde og tage den op, altså sætte den op på YouTube, og så lave reklame for det også, og det hele, så alting tager tid. Det er ikke bare lige at lave en film. Jo, hvis man kan, om man har 100.000 følgere, eller 30.000 følgere, eller 20.000, eller sådan noget, så er det. Men det har jeg ikke. Jeg er lige kommet op på 350, og jeg er super, super glad. Men jeg håber snart, vi kommer op på 500, så vi kan give en junk journal væk. Og det var så den sidste der, jeg lavede. Den med dragonflies. Sådan der. Så skal vi bare lige have klippet det til. Bare sådan, så det er nogenlunde lige. Men det her kan du også bruge på et kort, jo, hvis man vil det. Sådan der. Du kan jo sagtens bruge de der baggrunde som kort. Sagtens. Det er så tænkt, at den her skulle være bag. Eller foran her. Deromkring. Og så havde jeg jo alle de her fra Louise Heinzels kits. Og nu laver vi bare lige en enkel. Kun en enkel. Bare for at vise, hvad det er. Og som sagt, det her, det er Louise Heinzels kit. Og det er det, der hedder Dog Lovers Notebook A4. Og der er rigtig mange forskellige slags ting med i. Og jeg er så betaget af hendes ting her. Jeg synes, hun er rigtig dygtig. Sådan der. Lad os lige se. Ej, det var lige stor nok, den her. Så har vi også noget her. Ja, den passer jo fint dertil. Måske lidt for stor stadig. Den her mindre. Det var den lidt. Nej, det var den faktisk ikke. Det var samme størrelse. Og vi har noget her, ved jeg. Der er lidt mindre. Vi har selvfølgelig også en blomst, hun har lavet. Men den var meget lille. Der er også den her. Den er meget orange, skal det ikke være. Du ser her. Det er en lille domme. Lad os se, vi skal nok finde noget. Den er også så. Den er faktisk også rigtig så, men den er bare også alt for stor. Alt for stor. Det er sådan en rest in peace-agtigt. Det er en hund, der er død. Den prøver mig ikke så meget om at bruge. Jeg synes, det er faktisk rigtig ubehageligt. Vi har også den her. Oh. Men så skal det være den her, så klipper vi den bare lige til, så den går hertil. Så kan vi lige skal tage den der her. Den der. Den der er altså også rigtig fin.
Eller det der, hvor der de står op her og sidder. Og så bare lige klippe over her. Den nupper vi. Og husk nu, jeg er ikke særlig god til at klippe lige. Men så har jeg lige sådan en lille en her. Jeg skal lige have den over på den side her. Sådan en lille en her. Så tager vi den over her. Jeg skal lige have den. Her. Den bliver nemlig lidt skæv her. Så her. Så gør de sådan her. Fordi så har vi hjørnerne her. Vil det passe meget godt? Vi tager lige den her ned her. Så. Og så kan vi lige også lige skære lidt herfra. Vi behøver ikke have den der tekst med ned under, jo. Se der. Så matcher det lige pludselig, ikke? Jeg fjerner ikke bare lige de her. Ikke den der. Der kan man måske godt bruge. Men vi kan ikke bruge hjørnerne. Sådan der. Yes. Og nu skal vi lige være sikre på, at den vender den rigtige vej her. Det gjorde den nemlig ikke. Vi skal have den her vej her. Skulle vi prøve at tage en lidt lysere en måske her? Vi vender den rigtige vej. Nej. Vi beholder den der, vi har her. Sådan der. Sætter vi den her op. Fordi I har fået nogle sjove tekster her. Nogle her. Jeg tænker, vi måske skulle prøve at proppe ind. Lad os lige se her. Jeg skal lige have en tår med kaffe, 2 sekunder. Så jeg tænker, at vi limer det her på. Og måske lige propper. Lad os se, hvad har vi her? Hvad har vi? Har vi ikke en sød blonde, vi lige kan putte på? Men jeg faktisk, vi har her. Jo, vi har her. Det kan vi putte på her. Men ikke ind under her. Så det vi gør nu, det er, at vi sværter lige alle kanterne her. Fordi kanterne, de er hvide. Det ser ikke så godt ud. I min bogbinder lige. Man kunne også sagtens putte nogle puder på. Men det gør jeg ikke. Sådan. Så skal vi sætte den her op, så der er lige meget kant rundt her, cirka. Sådan der. Den blev en lille smule skæv, men pyt med det. Skidt pyt med det. Nu skal vi lige have lige med den her på. Jeg tager lige et stykke af gangen. Og vi tager oppe fra og ned. Så vi så har glemt at lige klippe her. Skal vi pytte med det. Løfter vi lige
bare lige stille og roligt op her. Sådan her. Og igen, vi limer bare lige lidt af gangen. Så er vi sikre på, at det holder. Og nu vil du nok sidde der og sige, det er da åndssvagt, at man sidder og har lavet sådan en pæn baggrund her, og så lægger man det til. Ja. Men jeg vidste jo ikke helt, hvordan jeg ville skære det jo heller. Eller hvad jeg ville have ovenpå, eller noget som helst. Så ja, ellers må man jo bare lave ny. den er for lang. Så nu får vi den rigtig strukket ud her, kan I se der. Jeg må lige se, om jeg kan få det lidt længere op. Sådan der må den være. Kan vi nok lige have noget mere lim på indunder her. Nu er den jo allerede begyndt at tørre, kan I se. Tørre hurtigt. Man kunne jo selvfølgelig også bare have lagt den sådan lidt krøllet sammen på, hvis det er det, man har lyst til. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have en blonde rundt om her. Sådan der. Det vil se rigtig godt ud. Og så gør vi det også. Måske en af de andre sider. Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg tager den lige her til. Slimmer vi det bare på på den her. Uden at lige mine egne fingre. Sådan der. Og så skal vi lige den der på. Det kan vi lige herude og strække ud. Sådan der. Sådan der. Ja, du vil lige have en brosør der. Kan vi bare lige have tøjet det her. Sådan der. Lægger den lige her ned i låget. Med min skraldespand. Vi skal jo også lige have spærret den her. Det her er helt glemt alt om. Det er jo ikke så godt, vi skal huske det hele, jo. Sådan der. Sådan der. Er den oppe eller i midten? Vi sætter den i midten, tror jeg. Jeg putter lige noget lim på den her. Jeg tror ikke, der skal mere blonde på. Sådan der. Sådan der. Og så kan jeg jo godt lide sådan noget bling bling noget her. Så skulle vi ikke lige proppe noget bling bling på? Så sætter den der. Sådan der. Jeg trykker bare lige en lille tand ned, bare for at lade det holde på. Man kunne også sagtens have proppet
noget om bag i. For eksempel sådan en her. Herop. Eller hernede for eksempel. Der. Men nu tænker jeg, at vi skulle have sådan en her på her. Ja. Jeg tror, jeg tager den her, der hedder Memories. Det her, det er ikke Louise Heinzels. Det her, det er Artemis. Det er en gratis en, man kan få. Inde på Friends of Artemis. Det er en gruppe, der hedder sådan inde på Facebook. Men hun laver meget junk journals og sådan noget. Hun er også ekstremt dygtig, men okay, altså, dem jeg følger, der laver junk journals, de har altså lavet det igennem mange år. Og her kommer jeg og har kun lavet det i snart et år har jeg lavet junk journals. Så jeg er sådan lidt, wow. Jeg startede faktisk på min, hvad hedder det, det hedder, mit design team projekt. Hos Louise Heinzel. Det var faktisk hende, jeg har lavet min første hos. Det mener jeg. Nej, det var det ikke. Jeg havde lavet en inden. Så kan man få den her på her. Memories. Ho, ho, ho. Jo, vi havde lige sværtet. Det er med hukommelsen, ikke? Den er sgu ikke så god, som den har været. Desværre. Sådan der, så tager vi den på her. Sådan der. Jeg tror altså også, jeg prøver noget bling-bling på hernede. Hvad har vi her på? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stykker. Som sidder pilskævt. Jeg vil også have 7 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, ja. Det bliver bare en bling-bling en. Sådan der. Så kommer der lidt struktur i den her. Den er også pilskæv. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har lavet. Altså, den bliver bare så skæv i dag. Nå. Jeg må være skæv i ansigtet. Oh, ja. Så kunne man jo i og for sig godt lige hænge noget snor hen over her, måske. Lad os lige bare prøve for sjov med det. Jeg har jo den her for We Are Memory Keepers. Det er noget sytråd. Meget, meget tykt. Og super dejligt og delikat at arbejde med. Der er sådan her. Henover her. Fordi så kommer der nemlig også noget på den her side her. Det var jo smart. Og så kunne man måske lave en knude for neden. Vi skal se. Nu vil det bare få den her. Hernede. Sådan der. Så har vi lige den her. Jeg tror, vi sætter den her ud i stedet for. Sådan der. Jeg kan måske prøve en perle på eller et eller andet.
på et tidspunkt. Når vi gennemgår, skal jeg se, hvad der skal laves. Og så på den anden side her, der er den jo åben. Så der tænker jeg, at vi bruger en af de her, som vi havde her. Det kunne godt være sådan en her, for eksempel. Kan vi se, at vi tager den her vej op her. Den kunne vi godt lægge herind. Sådan der. Vi kan måske lige lave en lille tab på den. Kan vi bruge, hvad kan vi bruge til den? Nej. Jeg skal bruge noget af alt det her, vi har her. Nej. Jo, lad os klippe noget af den her. Vi klipper der. Og så laver vi en lille tab ud af den. Det er svært at lige. For en god ordens skyld. Sådan der. Så laver vi lige sådan en lille tab her. Sådan der. Og så har jeg jo den her sjove en her, til at lave de der tabs med. Kan vi lige have den bukket derop. Cirka i midten der. Det passer meget godt. Og ellers er det ikke værd, at man måske selv lige kan klippe lidt af. Sådan der. Så har vi da en lille sød tab der. Jeg opdagede det faktisk, at jeg havde den der på grund af, at i det design team projekt, jeg er i, eller det design team, jeg er i, der var der nogle piger, der havde fået sådan en, der lavede de der tabs der. En punch. Og jeg tror, jeg sådan er mig. Der. Så lidt op. Og jeg fortalte så også, sådan en smart en havde jeg ikke. Og så kom jeg i tanke om, at jeg havde da den der punch der. Den kunne måske ikke gøre det i stedet for, fordi den plejer jeg jo at bruge til, når jeg skal lave billetter. Så har vi den her. Lige til at pille ud her. Sådan der. Den her kommer til at hænge ud over en side i min junk journal. Så det skal vi også have dekoreret her. Jeg tænker lige, vi skal også have et eller andet her på. Og dog, lad os prøve at se. Lad os lige prøve at se den her. Jeg har puttet den blå makat på her. Fordi den skal hænge her. Her er lige den blå her. Sådan der. Det så kommer den til at hænge her. Super flot. Og så kan man lige åbne op her, og så tager man den der ud. Så skal jeg putte en clips på en eller anden art. Det har vi også. Og så tror jeg, vi skal... Kan vi bare klistre den på her? Limer. Jeg tror bare, vi limer den her, og så derop. Ja, så det gør vi med det samme. Så har vi den nemlig liggende sådan der. Lige så har vi sådan en sjov lomme en. Og nu vil jeg ikke proppe for meget på det her papir her. Jeg vil helst gerne lige have den i midten her. Sådan der. Nogenlunde der. Og så trykker vi ned her. Sådan der. Så har vi en lomme her, men vi skal lige have klistret den her på. Jeg vil bare gerne lige have den klistret på først der på den anden side. Hov.
Skal vi her. Og det der kom ikke ordentligt ind her. Vi prøver igen. Der. Og her. Nej, det skal jeg nyt lim, kan jeg se. Øv også. Nå. Sådan der. Og så kan vi lige tage en stencil her. Herpå. Men det tænker jeg, det gør vi som noget af det sidste, der bruger vi stencilen rundt omkring her. Og nu har vi den der på her. Og så sidder den her på. Jeg tror, jeg propper en lille dims på den her. Det kunne være for eksempel den her blomst her. Jeg tror, at vi lige sværter den. Så får vi skal have, at den skal være helt hvid. Så gør vi det sådan her. Sådan der. Fantastisk. Og tænker jeg måske, at vi også lige putter en blonde på der, sådan, så det matcher. Ja, det gør vi her på den her. Nu tror vi tager den her over på den her side her. Det her ud af. Der. Sådan der. Og min lim her. Det er så herovre. Kan vi skal bare putte lim ud over det hele her med det samme. Og så er timen også snart gået her. Sådan der. Og vi skal også lige have det her stykke her. Jeg laver samme princip på de andre kværter, jeg har. Jeg har 5 i alt. 2 af dem er syet ind i midten her. Og 3 af dem er som sådan her. Jeg satte markader på det, hvor det er, vi har det. Så måske en lille blomst der. Eller en knap. Det burde tage en knap. Nej. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, vi skal lade den være der. Sådan der. Så det var dagens ting til Junk Journal. Og det kan være, at jeg lige skulle vise. Vi havde jo lavet den her sidste gang. Og den har jeg så lavet også her. Den har jeg så tænkt mig at klistre på her. Dem har jeg ikke klistret på endnu. Og der er de små af dem. Og så har vi denne her. Den har jeg så tænkt mig at sætte derpå. Det kan godt være, at den nu kommer til at være et andet sted. Jeg ved det ikke endnu. Og så har vi den her, hvor det er, man kan også se den på bagsiden.
der tænker jeg måske, at jeg skal lige have et lille flap på her, så man kan se den. Eller også bliver det... Nej, den skulle sidde hjemme. Eller også bliver det sådan, så den bliver sat fast med en eller anden gips. Og den sidste, vi har. Skal jeg lige finde den. Den er her om bagved. Den ser sådan her ud. Og den klister jeg fast på den her side her. Jeg synes nemlig, at den her den er meget, meget mørk. Og det synes jeg er lidt synd, så jeg klister den fast her på. Nå, det var til min kuverter selvfølgelig. Så skal den jo herom og sidde igen. Herom. Sådan der. Så. Og så har vi den her også. Ja. Den her tager vi en anden dag. Nej, vi skulle lige have en tag forresten. Jeg tror altså, det skal være en tag, der er i samme nuance, så det bliver altså den der. Jeg har ikke rigtig læst, hvad der står på dem. Og det er jo ikke noget frastød, når jeg... sætter op, i hvert fald med vilje, hvis der står noget, som der ikke lige er godt. Jeg forstår ikke alt engelsk. Sådan der. Men jeg forstår meget engelsk. Lille her, vi skal bruge her til det. Sådan der. Jeg klikker lige den her herover i bunken. Men som jeg har sagt i de andre film, der er, at jeg laver en i det første, den første signatur. Og derefter så laver jeg så til de andre. På samme måde. Så det bliver samme princip på dem alle sammen. Det kan godt være, at jeg lige laver lidt anderledes på tingene eller noget. Men ja. Sådan der. Så har vi et tag her. Lige klippe noget af den her. Der. Sådan der. Og lad os se her. Kunne vi måske putte et stykke blonde på her. Det vil jeg nok bare lige vente med. Jeg klipper det lige for en sikkerheds skyld. Og bare lægger ind her. Fordi hvis der er nu, jeg skal have gang i en stencil eller sådan noget, og så jeg rammer her på, det vil være synd. Så den lader jeg være der. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Og det har været hyggeligt som sædvanligt. Og du må have en rigtig dejlig dag, eller aften, eller godmorgen, eller hvornår du nu end ser den her. Og ja, så ses vi. Åh, undskyld, jeg kaber klokken lidt mange, når jeg optager den her. Men vi ses. Husk at passe på dig selv, for der er ikke andre, der gør det. Hej hej.